나 Jeg skal ikke spise den. Hæ? Jeg skal ikke spise den. Jo, men du siger det der. Du siger, laver man tår den der. Og så åbner man tøj. Og så så den. Det her, det siger det mor. Det må man, den guld, det er fedt. Eller det er... Det er masse kolesterol. Mhm. Det er sundt. Hæ? Det er sundt. Ja, men det siger, det må man ikke spise. Okay. Det smager godt. Ja, det smager godt. Vil du spise det? Nej, jeg vil ikke spise det. Sådan er. Og en familie. Så ulig den. Se, du spiser den der. Du siger, jeg må ikke spise det gule. Ja, men det er ikke så meget. Det smager godt. Nu sidder vi her ved vandet i Puerto Princesa. Og nyder Pepsi Airport. Jeg har kun set den her, vi brugte en grisetransport.
Well, the China got to start to... Hello! ¿Todo?